Hej så folk, og velkommen til afsnit 6 af Poul 2. Det er nemlig Poul 2, det her. Okay, det er noget med, at der skal være en portal der, og så skal der være en portal et eller andet sted der, eller sådan noget. Godt. Der skal man gå herind, eller sådan noget. Så skal man vist derover. Har du prøvet at tænde dansk? Jeg er ikke sikker. Nå, og så skal der være en, skal jeg se. Du skal lige komme herover, Anders. Hvor er det han? Du skal gå ind i min portal, og du skal bare hoppe ned. Og så er det noget med, at den skal være her og der i stedet for. Hopla. Og så er det noget med, at det er den nej, så skal du sætte den der i og der i og deroppe. Lige herovre. Jep, super, så går vi derind. Ja, yeah, så klarer den. Det er ikke sikkert. Det har vi. Nej, se, vi klarede første del. Ja. Det var også det, jeg sagde. Nå, jeg tror, det mente, vi havde klaret. Ui! Det var ikke med vilje. Okay, der er en af os, der skal sætte en portal der i. Hvor? Deroppe. Nå, det kan man ikke. Næh. Ja, det er også ikke, den lige er lidt svær. Men der er et håndtag. Der, det... Hvad kom... Der er sådan en fisefyr deroppe. Nå, ja, og så skal man lige ind af... Au! Ja, det var ikke særlig godt tænkt. Gå væk! Nå ja, du skal lige fjerne den og betale igen. Og så skal du sætte den, når jeg er oppe i luften. Okay, hop op. Duk! Nu skal den anden vej. Nej, skal du ikke. Måske er det bare sådan her. Er du... Ups. Kan jeg? Åh, nå. Jeg vidste godt, hvad jeg skulle. Ups. Åh, nå. Åh, nå. Åh, nå. Vil du være sød og du skal huske... Åh, nå. Anders, vil du være sød lige at tage det her seriøst? Så det er ikke en vilje. Hvorfor har du ikke fået den der portal sang igen? Okay, godt. Okay, så skal jeg sætte ind. Ding. Og ding. Ja, så gå derovre. Ja, det, så ser vi lige. Nej, det er fandme også sådan, måske. Tros ikke. Det kan man tage fejl. Er du noget? Ja, jeg troede, jeg skulle hoppe over til knappen, men det skulle jeg ikke. Det skulle du sgu da også. Nej, jeg skulle sådan gå, stå ved siden af den, og så trykke den bare. Yeah, en bolle. Hvor skal den så hen? Den skal herover. Nå. Stop. Fuck, der er. Man kan lukke lige fjerne. Stop. Ja, det er godt, den gør. Wow. Det er fuck. Hvad fuck? Er det gået i dag, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ja, det tror jeg. Okay, mindre fejl. Anders spiller godt i dag. Vi er tilbage lige om det. Så er vi tilbage! Ja, det er vi faktisk. Morten? Ja, jeg styrer på. Nej, ikke min bold! Du må ikke komme op i det der. Med den. Nå, men det var ikke min vilje. Åh, nu også. Vi skal lige finde ud af, hvor vi skal hen. Ja, du står og har bolden i kæmpe bolden. Okay. Wow, der er kommet en ny bold. Hvor? Lige der. Ja. Hvor skal jeg? Jeg hopper ned igen. Hvor den tænder der bold. Okay. Ah, det var ellers tæt på. Hvad lavede du? Jeg troede lige, jeg kunne nok gribe den igen. Jamen, det er bare... Nå, du skal nok hoppe op, ikke også? Og så skal jeg lige have bolden. Ja, den blev mistet på den. Jamen, der kommer en nyt. Nej, jeg vil den. Så skal du sådan hoppe op, ikke også? Og så skal du sådan lige se, om jeg kan få den. Værsgo. Ja, jeg fik den. Hej, Morten. Morten! Jamen, det var dig, der fjernede den der. Nej, Morten, ikke væk. Jamen, der kommer en ny igen.
Oh my god. Det er bundet. Du skal ikke fjerne den der. Du er ikke med balje. Nej, det er ikke. Den tab. Hvor er bolden? Den ligger der. Vi klarer det her meget godt. Det første bane, det er gået over 5 minutter. Vi nåede ikke at tage den. Og så her. Så skal jeg bare lige... Ja, så skal vi bare lige herover. Okay, det kan jeg godt lige sørge for, at du kommer. Ja, jeg skal lige styrke noget her. Ja. Sådan er noget tilbage. Ah. Jeg kan først. Det bliver så tykt. Brugte vi 5 minutter på den her? 5 minutter og 37 sekunder. Shit. Det er også den skyld, Morten. Det var dårligt. Det var ikke mig skylden. Fanta Lemon, det er det bedste. Nej, Jolly Cola, det er det bedste. Nej, det er ikke. Og grunden til, at lyden den er lidt fucked, det er fordi mig og Anders vi er sammen. Og den bedste mikrofon, vi sådan kunne få, det er mit webcam. Ja. Og hvad så nu? Det er bogflæbet. Ej. Åh, stadig rigtigt? Nej. Nej, det det går ikke noget. Det er smart. Ah, nej, for den kom. Nå. Og så... Sæt den på tæt derovre. Ja. Nu vil jeg gå tilbage. Ja. Og sæt den på tæt derovre. Nej, det gider jeg ikke. Nå. Skal vi have en portal her? Ja. Ja. Hvor er det helt præcis, vi bare hen? Jeg tror altså, vi skal derovre, Anders. Hallo? Jeg tror, det er galt her. Anders, må lige komme herhen. Hvor er du henne? Bag dig. Her. Og så er den røde portal, den sætter du herovre i stedet for. Nej, det er okay. Hvor fuck skal man hen? Det ved jeg ikke. Ja, derop. Pyha. Det er sådan, det kunne drabe os begge. Hvor? Hvor nu? Jamen, jeg ved jo ikke, hvor vi skal hen. Ja, det ved jeg. Hvor hen? Møge. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Nå, så det ved du ikke. Nej. Nå. Mm. Jeg tror, vi har lavet en anden fejl. Genstart. Oh my god. Vi skal lige genstart. Godt, så går du hen og sætter den portal derovre, der skal sættes. Vi skal derop. Jeg har fundet ud af, hvor vi skal hen. Ja. Vi skal derop. Det ved jeg godt. Hvordan kommer man derop? Det ved jeg ikke. Det er useless, det der. Vi skal et eller andet derovre. Ja. Men så gå tilbage og sætte portalen her. Nej, der hvor min røde er. Nej. Nå. Mm. Godt så. Åh. Her har vi været. Der. Og der. Så. Ja, jeg har håb. Ja. Hvordan fanden vil jeg så gøre? Det var meget god. Det er godt tænkt, at der er Anders. Ah, nederen!
Hørte dig. Ja. Og tiden er gået. Er der reddet? Ja. To baner. Tak fordi I medfølger. Og så ses vi igen. Så ses vi igen i næste afsnit. Ja, lige præcis. Hej hej.